Danny, træningslejr her i sommeren 2022. Hvordan er det at være med hernede? Det er fedt. Jeg lærer en masse sure til mig. Og få en masse hårde træninger med de store drenge. Så det er dejligt. Jeg lærer en masse. Det er min første rigtige gang, jeg er med på træningslejr. Så jeg lærer rigtig meget. Jeg prøver at få det meste ud af det, jeg kan, og så synes jeg bare, det er mega fedt at være med. Man skal prøve at vise sig frem, men også kunne lære de andre bedre at kende. Lære trænerne bedre at kende, få et bedre sammenhold med dem alle sammen. Og det prøver man bare at gøre så godt man nu kan. Hvad er det så sådan helt konkret, du lærer? Det er jo mange ting. Der er bare både en masse taktisk. Der er ingen tvivl om, at spillet bliver en lille smule mere fysisk. Der er lidt flere krav, og det er jo noget, man skal vende sig til. Så der er både taktiske fokuspunkter, som jeg tager til mig og lærer en masse omkring. Og så også fysisk, fordi det kræver bare mere fysisk at være med her. Så der er også nogle skridt, jeg tager. Jeg lærer tempoet heroppe på det helt store niveau. Det fysiske skal jeg også lige lære at følge med på, og så lærer jeg også de ældre drenge bedre at kende, og jeg kommer lidt socialt bedre ind på dem, så det er meget fedt. Så mange træninger med de voksne, så at sige, de store drenge, hvor meget betyder det i din udvikling? Jamen, det betyder meget. Man skal vende sig til det. Det er hårdt, men det er også fedt. Og så er der bare noget, man skal suge til. Noget, man sigter efter gerne at skulle bruge sin hverdag på hele tiden, så det er fedt at kunne snuse lidt til det, hvis man kan sige det sådan. Hvor føler du har fået ud af det indtil videre? Jamen, jeg føler faktisk, jeg har fået en masse ud af det. Jeg føler, at jeg har fået lidt bedre sådan øje på tempoet op. Man skal være meget mere koncentreret. Man skal have fokuset hele tiden på det rigtige sted. Og du kan ikke sløse så meget, som du har måske kunne gøre på de lidt mindre overgange. Så man skal være skarp heroppe. Det er i hvert fald noget, jeg har taget med mig. Og i modsætning til at være derhjemme og træne med, som du også har gjort en del gange efterhånden. Hvordan er det så at være hernede og være sammen med førsteholdet 24-7? Jamen det er super fedt, fordi at jeg tager også nogle skridt socialt og lærer de lidt ældre spillere bedre at kende. Det er klart, jeg kender mange af de unge, så det er egentlig fint nok, men det er fedt socialt at kunne være her hele tiden og ja, snakke om noget andet end fodbold også, fordi det er der jo også masser af tid til. Har du fortalt dem om jeres dobbelt U19-sæson? Ja, det har jeg selvfølgelig her. Det er jeg godt lige at prale lidt, men de vandt jo også Superligaen, så det er fedt. Det er sådan, det skal være. Det er tredje gang faktisk, at du er på træningslejr her med de store, så at sige. Hvordan er din rolle på holdet sammenlignet med de andre gange i den her gang? Jo, men det er klart, nu har jeg været med et par gange, så jeg ved lidt mere, hvordan det er at spille noget seniorbold, fordi det er der er en stor forskel på at spille ungdomsfodbold, U19-fodbold, og så komme herop. Så det er klart, at når jeg er med nu her for tredje gang, så kan jeg vise mig lidt mere frem, end jeg kunne de første gange, hvor man lige skulle vende sig til det. Så jeg suger til mig at lære en masse og viser mig så godt frem som muligt. Og nu er du som sagt sammen med Danny, din holdkammerat fra U19-holdet. Hvordan er det at høre på ham, der så praler med, at han har været med på træningslejr tre gange? Det er nu okay, synes jeg. Det har han ret til at gøre. Han har fortjent det, men det er også fedt at have nogen med fra U19-holdet, hvor man også føler sig lidt mere safe en gang imellem. Hvis man har brug for at tale med en, eller hvad det nu skulle være, man har en lidt dårligere dag, så er det meget fedt, at han også er her, selvom han kan prale lidt med. Han har været her lidt flere gange, end jeg har.